vores Lagerhaus via backstage, og vi skal lige starte omkring hvad der ligger til det her show. Så den fokuserer på det her show med make-up'en til Lagerhaus-show. Looket er meget maskulin kontra feminin. Vi kører det maskulin look ved at shade meget, så vi har først afbladet pigernes bryn, og så lægger vi en skygge her under brynene for at fremhæve det maskuline i øjnene op i tændingen, og så en lidt hård skygge under kindbenet. Det er det maskuline. Det feminine bliver fremhævet ved at give masser af mascara på de øverste vipper og flydende eyeliner, og så en lille helt af guld ind i øjnene. Ja, og igen med looket, er det sådan noget, jeg tror, at man vil forbruge, hvis det bliver til det er i hvert fald et look, der er meget brugbart for almindelige mennesker, fordi det er jo altid flot at shade og lave lidt ekstra kindben og sådan noget, så det kan man sagtens. Og det der med, altså det er en god gammel klassiker at lave den flydende eyeliner og mascara, så det er, jeg vil sige, det er et lækkert look, pigerne kommer til at se rigtig godt ud i dag. Og hvordan komplementerer make-up så ligesom resten af tøjet? Hvad har du gjort, der er tanker omkring farverne? Er der sådan en rød tråd i? Den røde tråd i er sådan set det der guld hen, fordi der er så meget, der er gulddetaljer i tøjet, og den måde vi får det ind her. Make-up skulle egentlig bare være lidt underspillet og lækker, så tøjet står frem helt for sig selv. Ja. Jamen rigtig spændende, men vi glæder os til at se den færdige make-up, så endnu en gang tak, fordi du var der.